Prøv at fortælle, hvorfor du ligger der. Det kan jeg ikke lige huske, hvad jeg sagde. Hvorfor er det, du ligger her, Rikke? Fordi jeg har været ræs. Ja. Nu skal du ikke ligge der. Hvad så, når du er færdig med at ligge der? Så skal jeg ud og gå og hjem og sove min egen seng. Ja. Er det dejligt? Ja, fordi jeg skal sove der hele natten. Uden at blive vækket tidlig i morgen, ikke også? Ja, så skal jeg pille med mælk. Og så skal du ikke, der er ikke nogen, der skal stikke i dig overhovedet i morgen? Nej. Nej? Så skal jeg have en pille og spise morgenmad. Ja. En magnylpille. Ja, som der er rigtig lille. Som jeg godt kan sluge måske. Den er godt så lille. En lille bitte en. Må jeg se, hvor lille. Så en lille bitte en. Nej, et hjerte skal... Hvor er du blevet repareret henne? Hernede. Hvor nede? Der. Hvad har de gjort ved dig? De har prøvet med at tage noget derind. Okay. Og så har jeg sådan en her på. Har du sådan en på foden? Skal du have den af, inden vi skal hjem? Ja. Ja, man kan jo ikke have sko på, når man har sådan en på, vel? Nej. Nej. Den er ikke lukket god. Nej. Skal jeg prøve nu?